Hvorfor har du valgt økologisk landbrug? Det har jeg mange forskellige årsager, men det er en lang historie, og det går langt tilbage. Det var helt tilbage først i 90'erne, da der var nogle giftskandaler i Danmark. Dengang der tænkte jeg, at det kan simpelthen ikke være rigtigt, at vi både skal producere sunde danske fødevarer, og så også forurene den danske natur. Så dengang der tror jeg blev udfordret af det, og så havde jeg nogle gode bekendte, som også gik med de samme overvejelser. Og det gjorde så, at vi var en gruppe, der besluttede, at nu prøver vi det sammen. Jeg har kun været konventionel landmand i, 3-4 år, da jeg besluttede, at vi skulle prøve det andet her, fordi jeg synes, det lød spændende. Så det var både fordi, at der var sådan en stor forestilling om, at være med til at ændre nogle ting, men også fordi, at jeg synes, det kunne være rent fagligt nogle spændende udfordringer at producere sunde danske fødevarer på en måde uden at bruge kemi. Her er vi ude og besøge en økologisk gård. Som I kan se er staldene åben, så de hele tiden har adgang til frisk luft. Køerne står også på halm i modsætning til de konventionelle. Her ser du den konventionelle gård, som vi også har været ude at besøge, hvor staldene er helt aflukket, og her står køerne ikke på halm, men de står derimod på sengebåse. Ser du en fremtid i økologi, og hvordan tror du, det kommer til at se ud i fremtiden? Der er helt sikkert en fremtid. Det går rigtig stærkt nu. Der er rigtig, rigtig mange, både danskere, men også set ud i hele verden, der gerne vil have og kan købe økologi. Hvordan det kommer til at se ud, ja, det tror jeg, det har du måske lige så godt et bud på. Altså, jeg tror jo, vi vil fortsætte den trend, vi har i dag. Altså, vi vil ikke på noget tidspunkt hverken tillade kemi eller GMO eller nogle andre tilsætningsstoffer. Jeg tror, vi vil se, at økologi bliver endnu mere teknologisk. Kan økologi brødføde hele verden? Ja, det kan det. Uden tvivl. Der er jo rigtig mange, der gerne vil skyde det i skoen, at det kan ikke lade sig gøre, at vi avler mindre og alt muligt andet. Nu har jeg haft fornøjelsen af at rejse i Afrika nogle år, og også have drevet landbrug dernede. Og en af de helt store trends dernede, det er at prøve at se, hvor meget langt man kan gå med at dyrke og avle forskellige afgrøder uden brug af kemi og gødning. Og så når det er sagt, altså, så kan det jo godt være, at vi skal lave op på den måde, vi spiser på. Det er jo ikke sikkert, at vi skal spise 300 gram kød eller meget noget, vi spiser om dagen. Det kunne godt være, at det var lige så sundt for både dig og mig og alle os andre, at vi havde 1 eller 2 eller 3 kødløse dage om ugen. Men jeg tror, for folkesundheden om at gøre også, altså, så tror jeg, at økologi spiller rigtig godt med, fordi at her stilles der krav om, at man måske ikke spiser bøf hver dag, men at man får en sund og varieret kost, som også indeholder en lang række planteprodukter. Har du fået større udbytte ved økologi? Ude på marken, der kan vi ikke avle lige så store mængder, som vores konventionelle landmænd kan. Hvor det er meget, meget vigtigt, at vi har nogle sunde og nogle stærke planter, først og fremmest. Og så er vi selvfølgelig i gang med at se, hvordan søren er det, vi også kan blive lige så dygtige som vores konventionelle landmænd, så vi kan få lige så mange tons ud per hektar. Er økologiske varer sundere end konventionelle? Ja. Nej, jo, det tror jeg. Altså, der er jo ikke, der er en masse videnskabelige forsøg, der kører, men der er jo ikke nogen, der sådan entydigt har sagt det. Jeg synes jo, det er betænkeligt, når man kan få en citronmåne, der kan ligge i skabet i et helt år, og så kan man lukke den op, så kan man spise den,
uden at der er sket noget. Så tror jeg, så er der i hvert fald nogle ting i den der citronmåne, som måske ikke er så sundt skal ligge for dig at spise. Så tror jeg, det der forsigtighedsprincip med, at man lige tænker sig om, hvad er naturligt i det her? Vil den her bolle, som jeg nu har bagt, kan den holde sig i, eller vil det være naturligt, at den kan holde sig i 3 uger, eller er det helt naturligt, at den starter en eller anden forrådnelse i løbet af kort tid? Hvordan holder du din jord frugtbar? Jamen, det gør jeg først og fremmest med et sundt og et alsidigt sædskifte. Altså, jeg tror ikke, du ser jo ikke nogen økologiske landbrug, hvor du bare dyrker majs efter majs efter majs, for det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Synes du, vi skal vælge økologi? Ja, det synes jeg. Altså, det synes jeg, fordi at jeg har sådan en grundlæggende forsigtighedsprincip, at jeg synes, der er ikke, når nu kan lade sig gøre at dyrke og frembringe fødevarer uden brug af kemi, hvorfor søren er det så, vi skal gøre det? Altså, for mig så er der kun kemiproducenten, der tjener penge på det der. Bondemanden, han bliver fattig, og forbrugeren bliver syg, eller får allergi, eller hvad nu det er. Naturen taber på det, dyrene taber på det. Så for mig er der ikke noget spørgsmål. Jeg synes, at det kun kan gå for langsomt. Her er vi ude på den konventionelle gård. Vi tog ud på den konventionelle gård, efter vi var på den økologiske, for at se forskellen. Da vi har gået og kigget på den konventionelle gård, kunne vi tydeligt se forskellen.